den skønhed af maskinen. Ja, maskinen, vi skal se på i dag. Vi skal se på den nyeste fra Gartia. Gartia Babila. Fedt. Så lad os kigge lidt på, hvad den her skønhed kan. Først og fremmest, en fuldautomatisk espressomaskine. 1,5 liter vandtank. Aftagelig. Med det nye Aqua Clean filter, det skal vi nok lige komme ind på lidt senere, hvad det kan. Keramisk kværn, 300 gram bølgebeholder, mulighed for indstilling i 15 intervaller med hensyn til formalingsgrad, altså temmelig meget i forhold til de tidligere Gartia modeller. Så har vi stime på, så man kan stige mælk op, det prøver vi lidt senere. Vi har mulighed for at sætte vores mælkekaraffel på her, når vi skal lave mælkedrikke. Og endelig en ret smart feature. Drypbakken kan lige tage af her, når den skal tømmes. Og der sidder en lille floater hernede, som kører op, så man ved, hvornår man skal tømme den. Sådan der. På den der. Kort maskinen. Ja, vi kan lige prøve åbne den en gang her, lige at se ind til. Det er vigtigt. Stor grumsbeholder. Drypbak. Brygenhed. Nem at tage ud og rengøre. Det er vigtigt. Man en gang om ugen tager brygenheden ud, skyller den under vand, tjekker alt ok, renser den lige her for vand, ikke andet. Og når man sætter den ind igen, så har man sådan to trekanter her, som skal pege ind mod hinanden. Det er egentlig det vigtigste. Det der med at rense sådan en, er det, gælder det kun for den maskine? Eller nej, det er generelt for alle maskiner med aftagelig brygenhed. Tag den lige ud en gang om ugen og skyld den under vand. Jeg ved godt, der står 500 kopper her, men vores erfaring er, at en gang om ugen tager den ud, skyld den. Det tager 30 sekunder, og så er det gjort. Og så smager ens kaffe vel også bedre? Yes. Og så kigger vi ind her, sådan her. Og drøb bakken på her. Sådan her, og så lukker vi den for den der. Yes. Kors lige om knapperne herude på fronten. Vi har espresso, espresso longo, kaffe, speciel drinks, cappuccino, latte macchiato, rens af mælkekaraffen og en tæt slukker standby knap. De tre drikke herovre, altså espresso, espresso longo og kaffeknappen, der kan man, hvis man trykker to gange efter hinanden, på to kopper, og så stiller man to glas ind her, et under hver kaffeudløb. Og der er selvfølgelig højdejusterbar på, så man kører den op og ned. Man kan også skubbe den her helt ind, hvis man vil det. Hvis man har et stort glas til mælkedrikken, når karaflen sidder på, så kan det nogle gange godt være lidt svært at få et stort glas under, når den her sidder helt herude. Så kører man herind, så kommer der kun én kaffestråle ud, men man kan også kun på den her maskine lave én mælkedrik ad gangen. Når man kører karaflen tilbage her, og har lavet noget med mælk, den er håndtaget, så laver den en automatisk rensning af et dysesystem her, og skyder vand ned gennem håndtaget her, ned og ned i bundskuffen her, så man så kan tømme. Men ind i menuen en gang. Vi har en drikmenu og en maskinemenu. Hvis vi lige går ned og kigger lidt på maskinemenuen først, så trykker vi lige på OK-tegn her. Aqua Clean filteret har vi aktiveret deri. Det går man i princippet bare ind og sætter i gang. Man kan køre 8 gange med et nyt filter, altså hvor man skifter filteret 8 gange, uden at maskinen vil komme og bede om at afkalke. Så der har man altså mulighed for både at spare lidt penge, men også bare at bruge sådan 8 filtre her, så sørger I for, at der ikke kommer noget som helst kalk ind i maskinen, der kan sætte sig. Går vi ned i settings her, så kan man sætte sprog op. Man kan sætte lysstyrken på skærmen op. Og hvis man gerne vil have lyd på, eller ikke have lyd på knapperne, så kan man gøre det også. Og man har standby-tid på her også. Og man har vandens hårdhed. Vandens hårdhed, man får sådan en lille strip med her. Så jeg er lidt kraft af maskiner. Nu skal vi lige se, om jeg kan den åbne, og den holder man ind under sin. Og så vil den give et udslag med farven rød på de her fire prikker. Og der går man så ind her og siger water hardness. Og så siger man 1, 2, 3 eller 4. Nu kommer så en anden rækkefølge med 1, 2, 3 eller 4, hvor 4 er den højeste. Det sætter vi lige til. Og her kan vi sætte alle vores indstillinger tilbage. Standby-tiden kan man også gå ind og kigge på. Man kan sætte den til 15 minutter efter sidste brygget kop, der slukker maskinen selv. Eller hvis man har den til at stå i cirka 3 timer, så kan man også sætte den til det. Godt. Og vi hopper lige en gang tilbage her. Og så er der vores
opskrifter her, vi går ind og kigger på. Espressoen, hvis vi prøver lige at tage den, den vil gerne at kigge i, vi har mulighed for at sætte styrken fra mild, eller meget mild. Ja, vi kan i princippet også godt bruge malet kaffe. Der følger en ske med, og så åbner man op her og putter en teske fuld ned, lukker, og så kører den med malet kaffe. Vi anbefaler nogen, at bruge den indbyggede kværn til det, og der har man altså meget mild, mild, standard eller regular, stærk eller ekstra stærk. Mængden af kaffen kan man også gå ind og indstille, og der skruer man bare op og ned, så det kommer til at passe. Temperaturen kan man sætte i tre intervaller, fra lav, normal og høj. Vi anbefaler, at man lige starter i normal, ser om det fungerer, og ellers kan man selvfølgelig sætte den op i høj, hvis man ønsker en endnu varmere kaffe. Og så har man sådan noget specielt smag, hvor man kan sætte i tre niveauer, altså kan maskinen brygge og ens espresso, kaffe, cappuccino, hvad det nu er, med en specielt kaffesmag, enten delikat, balanceret, eller hvor man får det, vi kalder full body, altså virkelig får masser af smag med ud. Og her, hvis man gerne vil tilbage, så går man her. Og ellers kan vi gå ned her og tage lungoen, vi kan tage kaffen, vi kan tage cappuccinoen, vi kan tage latte macchiatoen. Og går man ind her, vil man se i princippet de samme parametre. Dog har vi så også mængden af mælk, som man kan gå ind her og skrue op og ned for. Og så har vi specielt drikke, og der har vi mælkeskum, varmt vand, espresso, espresso macchiato, altså den helt lille latte macchiato, og flat white. Og endelig, nu hopper vi det helt ud af menuen her, så har vi mulighed for også, som på mange af de andre gadgetmaskiner, bare at programmere dem live. Og vi kan lige prøve at lave en her. Så hvis jeg nu eksempelvis gerne vil have lavet min cappuccino, jeg vil have min håndtag over her, trykker lidt ned her, det passer fint, og så trykker jeg bare min cappuccino-knap ind, og jeg bliver ved med at holde den inde. Og her får vi så minus til det op, og når jeg synes, der er nok lidt i, så trykker jeg på stop, og så begynder maskinen at køre kaffe i, og når jeg synes, der er nok, så trykker jeg der. Så er den programmeret med den mængde mælk og den mængde kaffe, med den styrke, jeg nu har valgt her. Så behøver jeg ikke sådan at suske mig frem ind i menuen til, hvordan det nu lige kommer til at passe, så kan jeg justere den. Når jeg ikke er helt tilfreds med min drik, så kan jeg gå ind og lave en ny programmering på den på næste kop, så den passer. Nu har du stået trykket meget frem og tilbage. Vil du sige, at den er let at finde rundt i menuen? Men jeg synes faktisk, den er super nem. Det er første gang, jeg lige er i gang med den her maskine. Jeg øvede mig lige 2 minutter. Skal jeg gerne indrømme, trykker vi der. Stop. Men jeg synes faktisk, den er meget, meget nem at finde rundt i. Og jeg kan godt lide det her med, at man kan programmere den live, således at man kan faktisk selv se og selv stoppe, når man synes, nu er der nok kaffe i, nu er der nok mælk i. Maskinen holder en lille pause her, hvor termobøjleren køler en lille smule ned, fordi nu skal vi have kaffen i, det kører nu. Nu lagde jeg mærke til, at du kværnede, at det faktisk ikke larmede særlig meget. Nej, en rigtig fin keramisk kværn sidder i, som faktisk ikke giver meget lyd fra sig. Vi stopper den der, ja. Og så har vi en, synes jeg, altså en super fin cappuccino. Ja, det må man sige. Så smager den i dig. Yes! Sådan her. Når vi er færdige med mælk, så drejer vi lige den her over, og karaffen vil automatisk blive cleanet eller renset i selve dyseudløbet. Inden for maskinen er skyder den varm vand og damp ud, kører det ned igennem håndtaget, skyller lige dysen og sender det her ned. Så det er det eneste, man skal gøre, det er at klikke den hen, så renser den det selv? Ja, lige præcis. Der findes også et program, hvor man kan rense karaffen endnu mere med rensevæske. Det kan man gå ind i menuen og finde, der en hedder clean karaffen. Men det er kun en gang imellem, eller hvordan? Det er kun en gang imellem, man gør det. Måske en gang om ugen kan man gøre det. Ellers så skyller man bare karaffen af, når man færdig med at bruge den i noget opvaskevand. Ja. Ellers har vi... Ja, steameren kunne vi faktisk også godt lige se. Vi tager lige og laver sådan en. Der er også mulighed for at få endnu mere crema, altså presse endnu mere
kaffesmag ud af min maskine ved det her drejehjul, som sidder her. Hvis jeg skruer den op på fuld styrke, vi tager en espresso. Jeg skal lige se, om vi ikke kunne vælge. Vi giver den lige her på bønderne. Der er mulighed for at skrue op og ned bønderne fuld styrke på. Jeg laver en espresso. Og så vil jeg lige prøve, i stedet for at benytte den fuldautomatiske vælgesystem, benytte den steameren her på venstre side og se, hvordan det fungerer. Fordelen kan være, at jeg kan i endnu højere grad styre, hvor varmt jeg vil have min mælk. Og hvis jeg er meget heldig, må jeg ikke prøve det med den her steamer, men så ser vi lige på, om jeg ikke også kan ramme noget mælk, der har en god cremet konsistens. Her kan vi se, at her løber det meget, meget langsomt. Der presser vi altså kun kaffen ud. Hvis jeg lige vender den her, man kan også høre det. Så får vi altså meget mere vand sammen med kaffen kørt ud. Det er faktisk ret tydeligt at se. Ja, lige præcis. Så der kan man stå og justere lidt på den. Godt. Vi stiller den lige der med super, super fin lækker cremer. Det må man sige. Okay. Her vil jeg gerne have noget steam. Og steam. Okay, så skulle jeg nok have øvet mig en lille smule mere på maskinen. Men lad os nu sige, en special brain. Men hvis du siger, at du også kun har været der i 2 minutter, så... Sådan der. Ja, special brain, og der lægger steamen ind. Og det ser vi ok til. Og så gør den klar til at stime. Hvordan ved man, hvornår den er klar så? Den kommer og fortæller den her. Man kan faktisk høre, fordi det er termobroiler, som sidder i, at den... Man hører pumpen går i gang også nu. Okay. Sådan her. Så er der latte art. Jeg tror ikke, der bliver så meget latte art ud af den her, men faktisk stadigvæk super lækker creme konsistent, og der har du faktisk en fin drik også. Hvor hvis man ikke er helt tilfreds med varmen her i, den gør det fantastisk godt, så kan du få det endnu varmere her med steameren. Ja. Ja. Jamen en fantastisk maskine, meget kompakt, super enkelt design og fantastisk flot design. Nem at arbejde med, når jeg ikke bruger min mælkekaraffe, så kigger den bare lige af, jeg løfter den lige op. Og så sætter jeg lige den her på her, sådan er, så den ser super pæn ud. Skyller igennem ved opstart og ved nedlukning. Ja, og har i princippet alle de mælkedrikke, man kan ønske sig. 4-5 forskellige slags, og selvfølgelig alle kaffedrikkene også, som man kan programmere fuldstændig, som man gerne vil. Nem at sætte styrken op og ned på drikken. Hvis jeg bruger malekaffe, kan jeg også gøre det, så har man en lille ske her i display. Så åbner man her og fylder en dosering i. Man bruger den med følgende ske. Det er svært ord på mandag. Og ellers, ja, så kan man gøre det. Og jeg tror faktisk også, hvis vi lige trykker her, at vi har mulighed for, hvis vi nu, ligesom vi prøvede på nogle af de andre, vil lave en amerikaner, så kan vi i princippet gå ind her og køre varmt vand ud af steameren, altså lave en espresso, ja, og køre varmt vand ud. Så den har rigtig, rigtig mange fine funktioner og muligheder. Yes. Så, super lækker maskine. Ja. Det var, nu skal du hen og smage, yes, se om det også fungerer. Hvad for en skal jeg tage? Du, ja. Også lige fornemme lidt omkring varmen, om det der er fornuftig varme i, ja. Og god kraft i kaffen også, kan du smage. Yes, det var det. Det var den herfra. Vi tager. Hej.